må jeg sige. Det var flot. Solnedgang. Det laver alle farver. Og så kan man se skyerne danner noget. Det er virkelig flot. Det må jeg sige. Det skulle jeg sgu da male. Jeg prøver at finde ud af, hvordan jeg skal tegne det, eller male. Det er, når solen går ned, fordi det er orange og gul først. Men jo længere ned den kommer, jo mere orange bliver det, og det ligner, der er ild i himlen. Men der er lys det ene sted, men hvis du kigger over himlen, så er der grå og blå. Så når jeg endelig finder et eller andet, der ligner noget meget, så vil jeg tage en stol og nogle papir med herude, og en blyant og maling. Ikke det maling, jeg har nu, men sådan noget andet maling. Så når vi er allerhelst. Det er sådan noget, jeg selv sparer op til. Mor siger, hvis jeg vil have det nu, en kreditglas der, så skal jeg selv købe det. Men jeg vil hellere spare op til sådan nogle små bøtter, selvom man kan få 4 for 100 kroner.